Hej alle sammen og velkommen til denne video, Spar fodboldgamer. Lad os bare komme i gang. Okay. Første video, det er den her fodboldgamers nytårstale i 2016. If, nah. Jeg kan ikke finde ud af at udtale det nok. Jeg udtaler nok ikke rigtigt, men jeg kan godt forstå, hvad han mener. Det er Ollie Gameplay, så må jeg gerne tjekke ud. Det er fandme den forkerte. Og det er for YouTube, jeg tjekker dem ud, fordi min Instagram og det fucker lidt op. Ja. Og jeg får alligevel ikke så mange beskrivelser. Så den her, du er den bedste YT'er, jeg kender. Det er for Nora Gameplays. Nej, Gamepace. Ja, det er mine venner også, så ham må jeg gerne tjekke ud også. Wow, dude, XD. Hvad hedder den app, du bruger? Det er Wells Is Me, min papkusine. Hende må jeg også gerne tjekke ud. Yes. Det var det. Og så må I have, som det ser ud.